Hallo meqqat uaqorkam ateqarpunga uangil sikam ateqarpunga ullumi tissimparip ааllaqqaatigivaa ullunilu 24 tulliuttuni takusassasi ukuupput meeqqat inersimasullu juuluva rupfaarupium najugallik tassani najuaqarput meeqqat imatu atillik Anton Kaja Knud angajoqqaavilu fru Holm uialu naaralaartitsiviup naalagaa Holm naaralaartitsivimmi najuaqarlutik naaralaartitsivillu taanna juulerufaarupiup avatinguaniippoq aatsaallu umiatiaqqamik tikinneqarsinnaalluni meeqqalli umiatiaaq sungiusimagamikku ullut tamaasa ipullutik juulerufaarupiumuqartarput angajoqqaavisali oqaaqqissaartuartuartuartarpaa tassam mianersornaqiami ipulluni nammineerluni ikaariartussalluni Antonnilu qupitaattuaannarpo иллоқарфеераннгуами юулерфеарупиуми наюгаллиттуллериаарлуи таагуссавагут meeqartai ukuupput Vera Jonassilu Verap Arnaa Chris Nielsen niivertarfeeraatiqarlunilu imerniartarfeeraatiqartor Jonas aatsaaqanittukku juulerfearupiumut tikikkami aatsaat tikiinnaavissor meera qataasa 4 forum atserikatappaa sunaafagu illu inigisaat normua maliinnavillugu neqarnianguup akkaava aterimmagu parlaatinginniassagamikku 4 forumik atserpaat aama kaptajn kuuseqarpoq taanna meeqqat kammassuat taanna aama kukkukuyuteqarpoq mautamik atilimmik mautalu ullu tamaasa manniliortarpoq kisiannili eqqumilluinnartumi mannini inissittarpai ullumilu kaptajn kuusip nasaanut inississimavaa kaptajn kuus aamaqimmeqarpoq pøsimik atilimmik taassuma kutarn ilikkassanerpaa kivittaasup ingerlatitsisuga ilungersortaqaa kivittaammi asoortuaannarmat quyanarmilu juunasseqarman ikaartaatip naalagaa ikiut taalluartarpoq aamma aajuna assingattakuat umissui imusorsui juuleruffaarpyumi aalisartoq Kalle Kulmule pisaqartaqaaq pisaalu ingerlateqqinaqartarput tuniniarneqartarlutillu Kalle Kulmule aama erinarsortarpoq umiartortutut erinarsuutit qanarnitsat erinarsortarluin aalisakkanut piilit Jens Peter Bussip eqqumikayaamik oqaluttartup ingerlattarpaa kisiannil illoqarfeeranguup аққусерни амеққисут ингерлагиуминаатсу пилупилупилуссууппу тассами аалисакканут пиилит тунуини Jens Peter Bussip буссиутини калиттарамигит таматиулли умиаттулламмассууп kaptajn Kuusip катерсугай ангаллатит илисарнаатаат қиперуккат аттупиллаттуарлугин Gertrude ingasammik ajoqusилаарнеқартуартарпо таанналу kaptajn Kuusip ajorилluиннаққиссаарпаа Jens Peterlu наверуннаарнеқ ajorpaa тассалу Jens Peter Bussip ангаллатит илисимасортаат ангаллатиник ангисууник юулеруффаапуимут илисимасортаасартоқ силассамик аама илисималниллуиннартоқ папикуйуутеқарпоқ нипангерфеқангитсумик мааримик атилиммик таассумап силассақ алангаагиннарлугу таагортарпаа тассалу уллуни туллиуттуни такусассаси малиннааллуарниариси
Sænke, ja tak. Fint, klar, kom. Hal op, hal op, hal op. Den sidder fast! Den sidder fast! Kom, hal op, Den sidder fast! op. Sidder den fast? Den sidder fast! Er der noget i vejen? Goddag, kaptajn Gus. Ja, kranen vil ikke rigtig i dag. Den sidder fast. Den sidder fast! Sidder den fast? Ja, den sidder fast. Flinte, mine røjser, sikke noget roderi. I alle de år, hvor jeg har sejlet havet tyndt, der har jeg ikke set noget værre roderi. Den sidder fast! Ja, det kan man nok se alene. Sænk krogen ned, og prøv så at hejse igen. Sænk lidt og hejs igen. Den larmer meget, men den løfter ikke noget. Jeg kan ikke høre, hvor den larmer så meget, men den løfter jo ikke noget. Stop! Nej, sig hellere, han skal stanse. Jeg råbte også stop. Nå, jeg troede, du råbte op. Nej, jeg råbte stop. Nå, det var meget heldigt, for han er jo holdt op. Prøv lige at sænke en lille smule, og så hal op igen. Er der noget galt med kranen? Siden den støjer sådan? Jeg kan ikke høre, hvad du siger, for det står sådan. Der er noget galt med kranen. Jeg tror, den sidder fast. Nej, den sidder fast. Stop! Kan man se? Det er jo bare sådan nogle par stænger. Det ligner sådan nogle årer til en robåd. De har bare sat sig på tværs. Hvis man nu retter dem op, se, sådan der, så tror jeg, den skulle være i orden nu. Klar igen, Torkild. Hiv op! Ha, det må jeg sige. Der sidder et godt hoved på den knægt. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Men synes du ikke, at der sidder et godt hoved på den knægt? Til fyrmester Holm står der. Så er det nok et par nye år til fyrmester Holm. Det var godt fundet på, min dreng. Hvor kommer du fra? Jeg er lige flyttet ind i nummer 44. Nå, ja, jeg har jo set, at der har været tomt længe. Vi kom hertil i forgårs. Nå, du er lige kommet. Jamen, så skal jeg da vise dig lidt af byen. Det her, det er så havnen. Der ligger færgen. Og deroppe har vi husene. Eller selve Jullerup Færgeby. Det der er færgemanden, og det er Torkel, der passer kranen.
Og jeg hedder Evald Jeremias Peter Valdemar Sofus Frederik Gus. Nå. Jeg hedder bare Jonas. Det skal du da ikke være ked af. Det er jo nemmere at huske. Og derude ligger fyret. Der bor herr og fru Holm, og Anton og Kaja og lille Knud. Kom, så skal jeg vise dig resten af byen. Kaja! Ja, Anton og Knud! Ja! ja, Henter I så lige de år? ja. Og husk nu, der er 2. Det nytter ikke meget bare at ligge og sjaske rundt med 1 år. Ja, ja. Nej, det skal vi nok. Og så ser I jer for, når I skal over vandet. Ja, Ja, ja. Og Anton, du passer på dine bukser. Ikke noget med at rive dem i tu. Ja, ja. Nej, skulle du sige. Nej, nej. Jo, du skulle. Jo. Lad mig så høre, om I har forstået det hele. Ja, vi skal se os godt for, når vi skal over vandet. Og så skal vi passe på ikke at ravne Antons bukser. Pas dig selv. Tal pænt. Og så skal vi huske at tale pænt. Det var godt. Og så må I ikke komme for sent hjem. Ja. Ja, Farvel. Og husk, der er 2 år. Ja, ikke kom for sent hjem om 2 år. Hvor er du fræk. Hun hørte det jo ikke. Vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Ja, vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Og der bor låsen. Og der er Julerup Færgebys store butik, provianteringshandlen. Der bor Vera og hendes mor, Græs Nielsen. Og derover ligger skibsværftet. Ja, i gamle dage, der lavede de rigtige skiver af træer med sejl. Nu er de jo alle sammen af plastik eller jern og med lappende motor. Der kommer der et lille træskib uden motor. Hvad? Ja, min sanden. Det er jo fyrmesterens børn. Anton, Kaja og Knud. Ja, akkurat. Ja, der sidder et godt hoved på den knægt. Halløj! Halløj, kaptajn Gus. Høj! Ja, de kommer nok efter de år, som du fik pillet op af færgen. Vi skulle bare over og hente nogle år, som vores far havde bestilt. Ja, hvad sagde jeg? Hvem er det, du står med, Gus? Hvad, Gus? Må jeg præsentere? Det er Jonas, og det er Knud. Dag. Dag. Og det er Anton. Dag. Dag. Ja, jeg er ny. Det er mig, der er flyttet ind i nummer 44. Okay, så hedder du 44. Dag 44. Dag. Hej, 44. Dags. Hvad? Vil jeg ikke kalde ham? 44. Jamen, Jonas er da et mægtigt pænt navn, og så er det da nemt at huske. Jeg synes, det er synd at kalde folk ved et nummer. Hvorfor det? Ja, jo, altså, fordi vi bliver så ens alle sammen, hvis vi bare hedder et nummer og ikke noget navn. Jamen, 44 er da den eneste i byen, der hedder sådan. Ja, for slagteren, han har en onkel, der bor i Flunkelev og hedder Jonas, og han kommer tit på besøg. Pøs, høj. Rolig, Pøs. Hvem er Pøs? Det er en hund. Nå ja, det kan man da se. Men hvem er dens? Ja, det er kaptajnens gamle hund. Hun har været med ham til at sejle havene tynde. Hvordan kan man sejle havene tynde? Ja, det er, hvis man sejler meget. Så må vi hellere sige til lodsen, at han skal sige, at det ikke må sejle så meget rundt derude, for så bliver vandet så tyndt, at kælderen bliver helt fuld. Hold nu op, din odder. Det er bare noget, man siger. Se, gamle Pøs har fundet Magda. Og se, hun har lagt et æg. Ja, jeg kan ellers aldrig finde hendes æg.
Nå, det kan være det samme, for jeg kan jo ikke nå det alligevel. Nu skal jeg hjælpe dig, kaptajn. Splitte mine røjser. Den knæk kan vel nok klatre, hva'? Anton, du ravnede dine bukser. Vær godt, dine nødder. Så, værsgo, Gus. Tak skal du have. Nu må jeg hellere passe på det, når du har haft så meget besvær med at hente det. Sådan, op i kasketten med det, så kan der ikke ske noget. Pas på, at du ikke slår ægget ud på panden. Nej, du kan være rolig. Jeg slår det ikke ud på panden, for jeg kan ikke lide spejlæg. Nej, jeg vil hjem og have et blødkogt æg og en lille kop. Må vi godt gå med og se alle dine mærkelige ting? Selvfølgelig. Kom, Pøs. Kom, så går vi hjem. Ja, Jonas. Sådan bor jeg altså. Det er smadret hyggeligt. Har fyldt af ting, som kaptajnen har samlet, når han gjorde vandet tyndt. Det er bare noget, man siger sådan. Så rolig, Pøs, rolig. Hvem er det? Når vi lort. Nå, der har vi nok låsen i egen høje person. Kom ind. Ja, jeg kom jo lige forbi. Jeg skal ud og lose et af de helt store skibe gennem sundet. Pas nu på, at vandet ikke bliver så tyndt, da det flyder ind i vores kælder. Hvad? Nå, det er bare sådan noget, man siger. Nå, javel. Ja, jeg skal jo lose et af de store gennem sundet om lidt. Og så kom jeg bare forbi og ville sige dag. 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 Det ser ellers ud til, at vejret bliver godt i dag. Ja, jeg tror, det bliver sne. Jeg skal sige dig, at det hiver i benet. Ja, Gus. Den slags metoder bruger vi ikke mere, og nu har vi maskiner og apparater til at finde ud af, når det bliver godt vejr. Ja, men det hiver lige godt i benet. Det betyder sikkert bare, at det bliver godt vejr. Nej, det betyder vådt vejr. Måske endda sne. Nu du siger det, jeg synes, jeg bliver lidt fugtig bag i. Nå ja, du har sat dig på min kasket. Går du altid med våd kasket? Nej, men jeg havde et æg i den. Overhovedet. Det er jeg sørme ked af. Det gør der ikke noget. Nu kan jeg jo lave et dejligt spejlæg. Jamen, Gus, du kan jo slet ikke lide spejlæg. Nå, jamen så kan jeg da få en æggekage. Det er helt ødelagt. Jamen, jeg vil da også meget hellere have rigtig kage. Hvad skal jeg nu gøre? Jeg kan jo ikke gå hele byen igennem med æg på bukserne. Vi skal alligevel den vej ned til båden. Og henter årene, som vores far har bestilt. Ja, og så kan Anton gå bagerst, for han har ravnet sine bukser. Det vil jeg godt, dine nødder. Jeg ville være glad, hvis I kunne hjælpe mig, så jeg kunne komme hjem og skifte bukser. Man kan jo ikke buksere de store skibe gennem sundet med æg på bukserne. Okay, vi er gået. Det er for alt 44. Farvel, Jonas. Ja, jeg drøner hjem til nummer 44. Vi er gået. Vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Ja, vi har strømper uden fod, en tomat så rød som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Sådan, så klarede vi den. Storm! Det ser ud til storm, og så kommer godt vejr. Godt vejr med sne. Så nu har den siddet og lyttet til alle vejrmeldingerne igen. Melleværingerne. Nå, vi skal nok hjem nu. Hjem nu. Vi skal hjem til vores egen papegøje. Vores papegøje er ikke nogen papegøje. Det er en søpapegøje. Vi har strømper uden fod, en tomat så rig som blod, og en gammel gulerod kan du få for en krone. Vi har
strand og uden fod. En tomat så rød som blod. Og en gammel gulerod kan du få. For en krone, hej! Fire strand og uden fod. En tomat så rød som blod. Og en gammel gulerod kan du få. For en krone, hele hestebær. Gulerod. Anton og Knud! Nu skal vi hjem. Farvel. Godt vejr, farvel, farvel. Og skifter. Olga. Taakkua takusatqanu igaagi. Nuanneqisoriussuak usornaqaataam pikkoritiisum inuusaqarami. Taak uumassu. Uumassu. Iya. Papikkuuyu. Taanam kukukumanniliuinnar. Sumutamaan. Aamatan Anton. Ja. Qupitaattuannartusoorlu ila. Ilum. Qanu isilaarluni. Qupita. Qanu nulueqqiatiga. Kaptajn Kus am Jonas Dan pikkorinnerartuartuarlu pikkorissimaq kivitaasuartan issiasartor. Ja kivitaasuar iluarsaakkamiu. Ja. Ila kivitaasuarmiittartor taan tokkilim ateq nguatiarpa. Tokkilim Tokkil. Taan ikioramiu ila. Ta alisakka taakkua Jens Peter Bussip tigusassai. Piliminiitsi tassai ila. Taakkua iningitsoqinaamikku taa kivitaasui atsailuarsaateqqarlu inerniartussaamikku. Taan eqqamavi Jens Peter Bussip. Kinammaata anna Jens Peter Bussip. Eqqumikayaam oqalutnu. Uffami we were so yulaannermiorpalarlu qaluttarga. Quyanartoriussu. Taa aam erinarsuutaa ua nuannarisoruussua taan issualaa naatitat oqunnikul na qanerma akeqarput inkrone naatitat oqunnikul alerserlu alinnikoq orsorlu siannikoq akeqarput inkrone eqqamavi iatorra nuan isumaarpunga amma ammartagarput ammassagipullu uammasava qaamma аммариартулерсуа иммаqa имақангиккалуарпуа пакатсисоруйуссууссаана та тисимпа ааллаққаатаани най таку суунну ниссиаққаат ил иммаану каппиат ангунгун ан инерсимасунну на исааруал унаматулариарлу Umma inaku. Nisiaraataqtu tawa ayuna. Suutilingunil. Uakkukkilisiqqarluni. Isaruat taava vistera unna nuersakkami atisalerluni
Uku kussaannaat. Una anaana Qanammi imma tausananner ulapittarto. Ulappoqissimaqiam saaliaqusserlu. Tusaamavi sumnissiaq inuunikuus. Uwa tusaamavaa Tappio. taamaallaaqalassersuarmi avannarlormi illulli. Avannerlormi. Tappavan avannaan. Avannatsin. Immaqamiun nissiakkalaallnaaningaan pinngort. Illimanarpu. Taannissiaarsua anginerparsua umilissua ila. Ja. Taan tappuaniunnajuaqarpu. Nissimarsua. Meaqartarnerluttu. Tustamakkua imma sulisorisartaga ukkua ila. Nissiaqqanguu juullileraangat ulapittartoriussuugamik. Sannatisukujuppasui atorluit. Angutitaango sannatin atorlutit. Sanaappappassuaqartarami. Taa arnartaa sorl kaagiliortut Mersortuut iullimi ulapittut. Inerniaallutit iullisiarniassagami ila. Taam uuta atorsinnaasaaluarpu imma aamma iullim piaqersaatigalut. Illa. Ukku. Illumum. Ilaati oqaluuttassavagu. Ila. Mannak ililariarlu. Ja. Ulluarlaan oqaluuteqqikkuma. Oqaluuteqqikkuma. Ida. Nasaaluun kusanassus. Ass. Uaniitikkusuppa. Uunga. Ilissama. Issiasinnaanginnam kisian аллата арнеqaatsiummillui. Issiavilerumarpuulluun.